hvad det betyder for dig at være på efterskole? Når man går på efterskole, så bliver man lidt mere selvstændig, så hvad det betyder, at jeg kan klare mig selv, tror jeg. Okay. Outdoor-lærer. Det er rigtig, rigtig dejligt. Jeg har 26 dejlige elever, som elsker at være ude i naturen. Hvad laver I til outdoor? Jamen, I kan se herom bagved, for eksempel, så laver vi klatring. Nu er det selvfølgelig inden for det her, men det gør vi samtidig, når det er dårligt vejr. Så er vi herinde, men så går vi ud i træerne og laver træklatring og svævebaner, og vi sejler i kano og kajak, og vi cykler og kan cykle mountainbike og ride på islænderheste og lave mad. Som har sig sin efterskole. Jeg synes, den er rigtig god. Også fordi den er sådan all-round med alting og sådan noget. Det ikke er bestemt linjer, der kører. Så jeg synes, det er en rigtig fin efterskole. Jeg synes, der er det også handicapvenlig. Jeg synes bare, det er rigtig godt. At de også får indblik i den side af tingene. Ikke? Også, så jeg synes, det er fint. Er det jeres datter, eller der skal gå her? Kan det så finde på at gå her? Ja, det kunne jeg i hvert fald.